Hej alle sammen, jeg tænkte, jeg vil lave et haul. Eller det er ikke et haul. Men det er i hvert fald min første skæve, jeg har fået. Så jeg vil sige, så med så kig med. Det første, jeg har fået, det er det her fra mit bosted. Der er nogle skum bananer, eller hvad det hedder. Det er sådan lidt lavet. Så det er rigtig lækkert. Mega fin kurv. Det er også mega fint pakket ind. Så det er godt. Så er min mormor og morfar. Har jeg fået den her. Ja, jeg glæder mig mega meget til at læse den. Og til jer, der ikke kender hende her, det er Linses datter. Og det er Linses datters barn, Alba. Og jeg glæder mig bare mega meget til at læse den. Ja, det gør jeg helt vildt. Og så har jeg fået det. Jeg skal lige have det hele her. Jeg har fået 400 kroner af min farmor og farfar, så det skal bruge på en mega god fryderen damper. Yep. Og det fik jeg af min farmor og farfar. Så min far har jeg fået det her gavekort til H&M på 400 kroner. Så det er jo bare luksus. Og undskyld for, at jeg er lidt sådan mørk under øjnene, men det er fordi, jeg lige har været i bad. Min mor har jeg fået et gavekort til en tøjbutik, der hedder Louise. På 400 kroner. Så det er jo rigtig lækkert. Og som de fleste nok ved, så er jeg mega Linse Kessler-fan. Så min lille søster har malet hende. Er det ikke flot? Det er fandme godt gået. Den er så fin. Jeg er så glad for den. Yep. Så min mindste lille søster har også fået den her lille søde kurv. Med et spænd i. Den rigtig søde. Så er min anden lille søster har jeg fået den her. Og ved siden af den, der fik jeg sådan antiksmaske af min søster. Og så fik jeg den her creme. Så mener jeg, at hvis det her det er fra min far. Nogle perler. Jeg springer lidt rundt i gaverne. Det her har jeg fået min mor. Fordi så kan jeg udfylde den her. Jeg har sådan en scrapbook. Så det glæder mig til at gå i gang med. Så har jeg fået nogle glimmertusser. Og det mener jeg, hvis det er fra min mors kæreste og hendes børn. De her to, til at putte perler på. En masse tape her, som også skal høre til den der bog der. Overstrækningstusser. Og så har jeg fået de her tynde tusser. Altså, jeg glemte lige at sige, at jeg også har fået det her puslespil på 1000 brikker. Det her natbord, det er sådan mega smart, man kan tage den her af. Og så kan man lukke låne på alle sammen. Og der er tre huller, eller tre låge, man kan lukke hernede. Så ja, det er jeg mega glad for. Så alt i alt har jeg haft en rigtig god fødselsdag. Jeg har fået mange lykkeønskninger. Og det er jeg selvfølgelig mega glad for. Tak til alle dem, der har skrevet tillykke, og tak til dem, der gad at fejre min fødselsdag, og dem, der har kommet med gaver. Det betød rigtig meget for mig. Og jeg var rigtig glad for, at jeg kunne blive samlet med min familie. Fordi I ved, man har jo ikke set dem i lang tid på grund af det corona. Men lad os håbe, corona snart går over. Helt ærligt, ikke? Men tusind tak for en fantastisk dag. Jeg er meget stolt af det, og stolt af min familie. Og ja, tusind tak, fordi jeg har været med til at gøre min dag god. Hej hej.